Ja, vi har om bæredygtig udvikling, og det hele startede i 1987 ved FN's verdenskommission, hvor de lavede en rapport kaldt Brundtland-rapporten. Og så efterfølgende i 1992, der havde de en opfølgning på den her rapport på deres møde, FN-møde, og der valgte de at kalde den Agenda 21. Og det er så fordi Agenda står for huskeliste, og 21 for det 21. århundrede. Så en huskeliste for, at vi skal huske på ved miljøet i det 21. århundrede. Og det for det danskernes vedkommende, der endte det ud i den her rapport, som er kaldt Fælles fremtidig udvikling i balance, og den blev lavet i 2002. Yes. Og under de punkter, der ligger velfærdssamfundet skal udvikles, og der skal ske en afkobling af sammenhæng mellem vækst og miljøpåvirkning. Så ligger der skal være et sikkert og sundt miljø for alle, og vi skal opretholde et højt beskyttelsesniveau, og vi skal sikre en høj biologisk mangfoldighed og beskytte økosystemerne. Og så hernæst, der kommer de to, vi ligesom har valgt at sætte fokus på, og det er, at ressourcerne skal udnyttes bedre, og vi skal yde en aktiv international indsats. Og de tre sidste, det er så, at miljøhensyn skal indgås i alle sektorer, og markedet skal understøtte bæredygtig udvikling, og bæredygtig udvikling er et fælles ansvar, og vi skal alle måle fremskridt. Okay, og så vores første punkt, det var, at ressourcerne skal udnyttes bedre, fordi på grund af den øgede globale befolkningstilvækst og økonomisk velstand, så er det vigtigt, at vi udnytter den mængde, vi har behov for, og ikke overforbruger vores jordklodens ressourcer, sådan at vi har den her bæredygtige udvikling, sådan at den næste generation og den næste generation igen, de har nok ressourcer til os for at opfylde deres behov. Og så skal vi også tilpasse vores forbrugsmønstre og produktionsmetoder, sådan at det bliver mere grønt og miljøvenligt, og sådan at vi ikke skader naturen så meget, som vi gør nu. Og det kan også være en god fordel for virksomheder, fordi at hvis en virksomhed så finder en bedre miljøvenlig teknologi, så vil de være så vil de stå godt i forhold til deres konkurrenter, hvilket også vil øge økonomien. Ja. Og det andet punkt, som vi valgte, det var, at vi skulle yde en aktiv international indsats. Og det er vigtigt, fordi at man kan jo ikke gøre det nationalt. Et lille land kan jo ikke redde hele verdens miljøsituation. Så alle skal ligesom gøre en indsats, for at det kan blive bæredygtigt. I Danmark, der vil vi så forbedre de områder, hvor vi har særlig viden og høj politisk prioritet. Og udover det, så vil vi fortsat hjælpe de fattigste lande med sådan økonomisk vækst, så de ligesom kan få ressourcerne til os og være med til at gøre den bæredygtige udvikling, så de kan være med til den, fordi de kræver ressourcer og være med og sådan og blive. Så ja. Yes, og så er der indikatorer på bæredygtig udvikling, og det er, at vi skal bevare arealerne af naturtyper, det vil sige for eksempel løvskov og enge, det vil sige faktisk alle grønne arealer, der er i Danmark. Og så produkter, de skal have miljømærke, det vil sige, at de bliver mere miljøvenlige. Ja, så her til sidst, der har vi sat fokus på figur 5,1 for bogen, og det er over det årlige bruttoenergiforbrug i Danmark fra 1980 til 2003, målt i petajoule, som er 10/15 joule. Og så når man kigger på den her graf, så kan man se, at vi brugte mere olie og kul og koks og olie førhen, og det er altså faldende. Og det er kun godt, hvorimod naturgas og vedvarende energi det er stigende, og det er selvfølgelig kun positivt, fordi så bliver det meget mere miljøvenligt, at vi bruger meget mere vedvarende energi og naturgas.